Så efter bytur, der smadrer gardinstangen og min knæ, så helt ordentligt. Og ja, har det bare ikke kommet. Alting er lort. Vi er fucking lost. Okay, vi kommer ud. Der ligger sådan et vejskilt her ved siden af vores elskede Toyota. Så er lige blevet torpet i øjnledelsen. Det er svært at se, men man kan se det lige der. Bare ridset hele vejen. Hvordan har du, Anders? Der kan du ikke bruge den. Så kigger hun bare sådan på ham. Så det helt ligger meget, altså hun går, og så kigger hun tilbage, ikke langt mere, sådan, hvad fuck skete der lige, og så kigger hun. Hun må ikke tilpasse måske. Ej, der lukkede to hende lige ned. Det her det er standard lørdagsritualet, hvor vi rengør kontoret efter en bullrunde fredag. Du lyder træt, Karl. Det var sådan noget her som hat. på mig igen. Skal du have sådan en hat i dag? Karl, vi skal ned have en hat i dag. Skal vi have? Sådan en lækker hat der, er det ikke? Jeg har en blinkende visu. En blinkende, men det er ikke sådan en, dem her, det er sådan en... Vistel til. Nej. Den fungerede også rimelig godt. Ej, det gjorde den. Det tror jeg også smadrede mine næver i går. Lige nu. Nu skal vi hjem. Jeg vil have noget mad. Slap af. Farvel, Kenneth. Vink til kameraet. I dagens anledning, hvor vi har 9 på besøg, så er vi lige ude på stilladset for at se udsætningen. Nyde vejret. Regner lidt, og jeg er lidt bange for at tage min telefon lige nu. Rigtig flot udsigt. Rigtig flot udsigt. Lige indtil. Ja. Har du noget andet, du gerne vil sige? Har du et produkt, du gerne vil pitch? Nej. Okay. Jo, køb Nemeth bare. Børnetøj. Nemeth var børnetøj. Ja. Hvad siger du, Anders? Jeg siger team. Hvad siger du? Team. Skal du ikke med herud? Team. Kom nu. Anders. Team. Hvad så? Now, okay, yeah, when, now, who's this? Efter klimatopmødet i Paris har det været meget vigtigt, at man har fokus på at minimere sit forbrug af blandt andet varmt vand, så at man kan reducere risikoen for global opvarmning. Derfor har vi nu valgt at tage et udendørs bad på McDonald's. Det er godt. Det er en god idé. Det er vigtigt i de her dage, hvor vi har lidt klimatopmøde, men spare på vandet. Det var dejligt. Hvad så til hende? Kom ind i. Fuck, det er koldt. Oh my god, det var fucking koldt. Nej. Fuck. Mit liv. Jeg er en maskingevær. Min Andersen Tanger skal lige have taget nogle bukser på fra sidste optagelse. Hej fans. I dag har været en hård dag, hvor vi har været rimelig nødtaget efter vores bytur i går. Så vi har ligget her og stenet. Så har vi ryddet op på kontoret og redigeret video fra i går. Og den er ved at render nu, så den kommer op, så I kan se det. Og jeg kan se, klokken er lidt over 12. Og så redikerer jeg den video for i dag. Der er mange af jer, der har spurgt ind til, hvordan at vi kan have det så sjovt i hverdagen. Og det er sådan lidt svært at svare på. Men det kan vi. Det handler om viljestyrke. Det handler om at lave mere i hverdagen, end man normalt vil gøre. Og ellers så skal man bare prøve at leve sit liv. Det er noget, mig og Anders gennem mange år har lært, at det er sådan, man skal gøre, hvis man gerne vil have det sjovt. Det er meningen med bloggen. Det er at inspirere folk til at have det sjovere. Der er for mange mennesker, der har det for kedeligt. Går på arbejde 9-5 for at gå hjem, og så se serier på Netflix. Bare sidde og se Westworld. Bare sidde og se Westworld dagen lang.
Det er ikke holdbart i længden. Vi glemte at købe blandt selv slik. Nej. Nej. Vi har æbleskiver. Vi har æbleskiver. Value-skiver. Value-skiver. Vi ses på den anden side.